Hej alle sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dagens video i dag, der kommer jeg til at lave part 1 af mit projekt Værelse. Hvis nogen er fulgt med på min kanal i 2019, så lavede jeg 2 dele af projekt Køkken. Jeg er nok stadig ikke færdig derude, men det har gået lidt stille undervejs. Men i dag, der kommer jeg til at smide en projekt Værelse op, som bliver part 1. Det her, det er reklame, hvilket betyder, at den her video er lavet i samarbejde med Desenio, hvilket jeg er sindssygt glad for. Over 90% af mine plakater er fra Desenio, og jeg synes, de har et stort udvalg til rimelig billige priser. Jeg har altså også en rabatkode, der giver 25% inde på deres hjemmeside, som vil være stående lige her, sammen med i beskrivelsesboksen, hvilket jeg synes er møj fedt. Som sagt, så bliver det her del 1, hvilket skulle betyde, at der kommer flere, men det kommer I lidt til at se undervejs, de projekter, jeg sådan kommer til at mangle. Den her video er altså startet med at blive filmet omkring november 2019. Det er der, at de første klips er fra, så derfor så har jeg pandehår på det tidspunkt, og så er det sådan stille hen ad vejs, men det er selvfølgelig, fordi der er en masse ting, der, sådan, der ikke bliver gjort på én gang. Jeg er sådan en type, der laver nogle projekter sådan lidt per dag. Per måned. Til dem, der ikke ved det, så bor jeg i en etværelseslejlighed, hvilket betyder, at jeg har et værelse, et køkken og et bad, hvilket betyder, at det her ligesom er mit soveværelse og min stue, hvilket er den, vi sådan kommer til at fokusere på. Men jeg synes ærligt talt bare, at vi skal komme i gang, og så håber jeg selvfølgelig, at I nyder den her video. Kender I det der med, at man sådan skal rydde op, og det ender faktisk med, at man rydder mere, end man gjorde til at starte. Det er sådan, jeg har det nu. Men jeg kan lige vise jer det, jeg købte i IKEA, da jeg var i IKEA. Fordi jeg viste jo kun det, som jeg købte til mit køkken. Men jeg købte sådan 2 pyntepuder. Eller det er bare puder, men til pynt, ikke? Så jeg købte 4 af de her sådan hønder, som skal ligge på... Hvad hedder det? På min bænk til spisebordet. Fordi lige nu sidder man sådan bare på træet, og det er ikke så lækkert. Så lagde jeg et tæppe over, men det er heller ikke så lækkert. Så jeg købte det her. Jeg ville faktisk gerne have haft noget med noget farve, men det her, det var det eneste, der var. Og jeg var desperat. Så er der nogle her kasser, jeg har købt mig. Lige nu er de faktisk fyldte med alt muligt crap. Jeg har købt 2 af de kasser. Og så har jeg købt noget lyserødt sengetøj. Og jeg har købt noget hvidt sengetøj. Jeg ligger jo i en sovesofa på en dyne. Og der ligger en dyne, som altid sådan næsten er hvid eller sort sengetøj. Og så har jeg et farvet sengetøj over. Jeg købte også 2 duftelys. Et med vanilje og et med blåbær. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at bruge til badeværelset. Og så har jeg købt en masse pudebetrækker til de 2 puder, jeg har købt. Fordi lige nu har jeg kun hvide puder. Og jeg tænker, hvis jeg nu for eksempel tager det lyserøde sengetøj på, kan man lægge 2 lyserøde pyntepuder. Jeg har også et gult sengetøj, 2 gule pyntepuder, og så bare købe nogle basics nogen, hvis jeg nu har et andet farve sengetøj. Og til sidst er der 50 lys. Nu går vi jo ind i den kolde tid, og der er det meget rart, men det er lækkert. Men det er altid de, jeg bare skal have fyldt. Jeg skal lige tænke om, hvad fanden der skal i. Men de skal fyldes over, over skabet og har ruder. Jamen, jeg kan slet ikke klare, hvor meget jeg ruder. Nå, som I lige har set, så har jeg lige ryddet hele den her reol. Jeg er lidt i tvivl faktisk, fordi at jeg har overvejet at male de her plader. Mest fordi, at det har lyst til. Der er ikke sådan en speciel grund til det. De er jo bare helt almindeligt træfarvet. Det ved jeg ikke, om det hedder. Det er bare sådan en lys træ. Og det er sådan noget, man bare lige kan tage af og prøve at se. Jeg har lavet et mærke der nemlig. De har fedt duftelyser. Don't do that. Men jeg har faktisk overvejet, om jeg skal male dem sådan, ikke orange og heller ikke gul, men sådan imellem den farve. Men jeg ved sgu ikke, om det vil være pænt, tror jeg det. Altså, det er kun de her plader, jeg vil male sådan
sådan alle sammen. Jeg overvejer det, men jeg tror lige, at jeg venter. Jeg er lidt i tvivl stadig, men jeg kunne godt finde på det. Altså, jeg synes, den er lidt kedelig. Det skulle bare være sådan en let farve, som ikke er sådan skrigende en. Så sådan en let gul-orange farve blandet sammen, ikke? Men jeg tænker bare lige, at jeg vil prøve at finde nye ting på, for jeg synes godt nok, den rodet meget, og det ligner bare lort. Så lad os lige få sat tingene på igen. Jeg har et billede. Det har skubbet ned i nat. Det er lidt ulækkert faktisk. Okay, jeg vågner op i nat. Og har følelsen af, at jeg har kommet til at sparke til noget. Og tror faktisk, det er en lille plakat. Og vågner nu. Og jeg har fandme smadret en decidivramme i søvne. Hvad fuck sker der? Det er den, der plejer at hænge der. Det er sgu det sygeste, jeg længe har oplevet. Den kan jo ikke reddes. Fuck, hvor weird. Jeg har faktisk samlet sådan en kasse her. Lige nu der ligger der bare nogle parrykker fra eBay. Men her der ligger der nogle af mine sådan gamle billedrammer. Og jeg har også en kasse nede i kælderen med en masse sådan køkkenting, der er ruttet op der. Hvis I sidder ude og tænker, hvad fanden der er, jeg propper i den her flyttekasse. Så er der for eksempel en gryde som den her. Den valgte jeg i julegave på mit arbejde. Aldrig brugt den. Virkelig dyr. Og det var faktisk derfor, jeg valgte den. Men sten propper ned i, for den kommer jeg ikke til at bruge nu. Jeg har også en vase her, jeg har fået af mit arbejde, som er sådan en lilla farve, som er virkelig pæn. Men jeg har bare en kæler og en lyngbevase, jeg bruger sådan mest. Og de rammer og plakater, som jeg har taget ned, propper jeg også ned, for det kunne være, at jeg fik lov til at bruge dem på et andet tidspunkt. Og de her, som jeg skiftede ud i projekt køkken, kommer også derned. Det, der skal ske, det er, at jeg vil proppe nogle af mine ting hernede, som jeg ikke har plads til i min lejlighed. Men det kan jo være på et tidspunkt, hvis jeg flyttede, at jeg sådan har plads til det. Der er ikke nogen grund til, at jeg skal have 7 vaser, fordi jeg bruger ikke 7 vaser nu. Men det kan være på et tidspunkt, når jeg flytter et andet sted hen, at jeg har brug for det. Så det er sådan nogle ting, som jeg samler på, samler til, når jeg flytter. Ligesom med plakater. Jeg har faktisk gemt alle mine plakater, som jeg har skiftet ud imellem, at de er sat op. Fordi at jeg har ikke plads til så mange rammer og plakater i min lejlighed. Men jeg ved, hvis jeg flyttede, så vil jeg elske, at det var over det hele. Så jeg har gemt alt det. Nu skal vi nemlig proppe noget ned i den fra nu. Som I måske så har jeg den her højtaler, som jeg har haft seriøst, tror jeg, i 10 år nærmest. Den spiller vold godt, og den er vold god. Problemet er, at det er til den gamle iPhone, som man sætter her, og der er sådan et AUX-stik her. Men jeg har jo en iPhone, der ikke har det her stik, og jeg har bare ikke sådan rigtig fået købt mig stikket, man propper over. Så har jeg ikke brugt den her, siden jeg har fået min nye telefon. I julegave af mit arbejde i år, der fik jeg simpelthen den her højtaler, som er trådløs. Så det er super
fedt, så den er også kommet til at stå der. Men jeg vil rigtig godt gemme den her, fordi den er altså virkelig god, og jeg tror godt, den kan blive brugbar på et andet tidspunkt. Så den skal være så ned i, samt for eksempel de her, som er sådan nogle kælern lysestager, som jeg kan købe på et tidspunkt, og jeg har bare ikke plads til dem nogen steder, men jeg har ikke lyst til bare at smide dem ud. Så de kommer også ned i. Det er den julegave, jeg har fået. Og her der har jeg nemlig også en masse plakater, som jeg har fået af Disney før i tiden, som jeg har gemt alle sammen, fordi at jeg synes jo stadig, de er fede. Så det vil jeg lige proppe op i den her kasse, så det ikke fylder op i min lejlighed. I dag der kommer mine forældre, min mor og min papfar. Min plan er sådan set, at jeg rigtig godt vil have bygget et skrivebord. Ikke et skrivebord med ben, men egentlig bare en form for plade. Det er jo noget, jeg ikke har så meget mulighed for at bygge selv. Så de kommer i dag lige for at se på det. Min papfar er lidt usikker på, om han kan gøre det. Ellers er vi nødt til at have noget professionel, som noget tømmer eller lignende til at skulle kigge på det. Planen er, at de lige kommer og kigger på det. Men lad mig lige vise jer, hvad sådan jeg egentlig snakker om, så vi bedre sådan kan få en fornemmelse af det. Til folk, der sådan har fulgt med og kender min lejlighed, så har vi jo mit makeup lige her, og så har jeg jo en dør, som man i princippet godt kunne rive ned. Eller ikke rive ned, men tage ned. Fordi når man lukker døren her, så er der jo faktisk en hel væg her, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at få bygget en plade af skrivebord, eller en skrivebordsplade hedder det. Så skal lampen selvfølgelig ikke være der. Og så vil jeg rigtig godt have min computer til at stå her, fordi jeg har en stationær computer eller en iMac, og det er bare lettere for den at, at stå her, sådan så jeg har sådan et spot at sidde. Fordi lige nu der står den altså henne på, på mit spisebord, fordi der simpelthen ikke er plads til. Og det er bare virkelig dårligt, hvis man får gæster, så bliver jeg nødt til at fjerne den. Jeg har stadig æsken stående derhenne, som I kan se. Men det er altså sådan planen der, at de skal komme og kigge på det, fordi at I kan lige se der faktisk et ret langt stykke, sådan fra selve makeupbordet og sådan ud til her. Det der sådan er, det er herhen ved døren, der er den jo ikke så bred stykke sådan her. Så det skulle være et skrivebord, der ligesom gik i sådan en form for bue ud, og så gik den indad, så den passer der. Og så skulle døren selvfølgelig tages ned, sådan så det bliver lidt mere åbent. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at blive, og hvordan det kommer til at skulle se ud. Og jeg ved heller ikke, om det når at komme med i den her projektværelse, fordi det er et større projekt, der skal igennem. Altså jeg vil jo bare gerne have det op nu. Fordi at jeg synes, det kunne være mega fedt, og det ville bare være meget mere praktisk for mig, men det er nok noget, der kommer til at tage lidt længere tid. Mine forældre kommer lige om sådan 5-10 minutter, så skal vi lige snakke om det. Jeg ved så ikke lige, hvor den her skal stå. Bare tog 60 ud her, ikke? Altså, du vil have det helt derud? Ja. Sådan 60 i hvert fald. Altså sådan 60. Det er 144,5. Cirka 145. Den kan ikke være 29, den kan være 28,5. Det kan godt skrive. Hvad er det? 28,5? Men så er spørgsmålet, hvor langt at hen det skal være det. Altså skal det være det 40 cm hen, så det er herhen til. Brede 1, 2. Ja. Brede mod skæg, ikke? Så den har sin længde på de, altså 60 ud her, hen til cirka. Det ved jeg ikke. Nu skulle du vende mod på noget, ikke? Det ikke 40 eller sådan noget. Det er jo, men det er jo reelt heller ikke altså meget, hvor det så er bredt. Men det skal måske være 50. Så men hvad skal det laves i? Jeg tænkte, at det ville være fedt, hvis det blev lavet i noget træ. Måske lidt af den farve, der bordet har. Altså, så passer det jo sådan lidt, ikke? Nej, ti stille. Den ligger bare helt fladt ud og kører den. Men så skal man jo nok gemme døren nede i kælderen, ikke? Til når man skal sælge eller andet, ja. Tror jeg, ikke? Altså, hvis nu de gerne skal du gemme? Døren. Jo, det tror jeg. Den skal man da vel ikke bare smide. Den hører jo til. Ja. Så den tror jeg ikke, man må smide ud. Nej, så den kan jo bare komme ned i kælderen. Ja.
det meste er problemet, det er, så bliver jeg nok også nødt til at sætte den her i kælderen. For den kan ikke rigtig stå noget andet sted herinde. Det var simpelthen alt for den her video. Håber rigtig meget på liden. Som I nok ser, så slutter vi lidt her, hvor at, vi skal til at bygge det her skrivebord. Mine forældre har faktisk været ude og købe en plade, og den der er i gang med at blive sadet. Så vi skal egentlig snart have sat op, men det når simpelthen ikke at komme med i denne her video. Så hvis I godt kunne tænke jer at se, hvordan resultatet kommer til at se ud, så giv gerne videoen et like, fordi så kommer der selvfølgelig en part 2, hvor at, jeg nok kommer til at fokusere på, på sådan mit kontor-skrivebordsprojekt, som bliver lavet i lejlighed. Men jeg vil selvfølgelig gerne vide, om det er noget, I kunne tænke jer. Og husk, at jeg har en 25% rabatkode inde hos Disanio, som er linket lige nede i beskrivelsesboksen. Og så må I rigtig gerne følge mig inde på min Instagram. Den vil stå lige her som altid. Og så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej!